lige afslutte et ØK-møde, så det var lige goddag. Goddag. Sige, at vi er faktisk ret stolte i dag. Vi er i den situation nu, der anden gang inden for forholdsvis kort tid, at vi står her i Støvring, og solen skinner, og vi skal have et projekt igen i morgen, hvor vi skal have, rejsegilde i Rørbæk, og der er der også lovet, at vi får solskin. For situationen er den, at der er over 100, der har sat sig på ventelisten for at komme ind og bo her. Og hvis vi kigger på det byggeri, vi har hen i bymidten, så er der 19 af de 20 boliger, der er kontakt på. Så det går bare lige derudad. Så I skal bare sige til, der borgmester, hvis I skal have noget mere bygget, så er vi klar. Og så vil jeg overlade den smukke spade til dig, så du får mulighed for at lave det første spadestik. Inden jeg nu ødelægger ryg og andre lemmer på at grave ud til soklen her, så vil jeg gerne lige starte med at sige, at jeg synes også, det er en fornøjelse at stå her. Igen kunne jeg friste til at sige, vi graver jo først spadestik flere forskellige steder i kommunen, heldigvis, og også udprøvet her i Støvring. Og det er jo selvfølgelig en fornøjelse at høre, sidst vi var hen til rejsegilde herhen, jamen der hed det sig, at der var en lang venteliste, og det er selvfølgelig rigtig godt, men 19 ud af 20, hvor der er aftale, det er bager. Så det lyder rigtig godt, og jeg er heller ikke i tvivl om, når man har set tegningerne og skitserne på det projekt, der kommer i gang her, så er jeg ikke til kun i tvivl om, at der mellem de 100, der er skrevet op, er 37, som ønsker at flytte ind. Så indtil videre, tak for et godt samarbejde, og om vi skal bygge mere, ja, det vil jeg ikke sådan lige lægge op til. Vi har gang i, tror jeg, nogen af 80 almene boliger i Støvring i øjeblikket, så nu tror jeg lige, vi gør dem færdige, og så ser vi, hvad der sker. Der er andre steder i kommunen, hvor vi har fantastisk gode byggerum, også måske til noget almen, så det kan vi sagtens tage en dialog om. Men med de ord, tak for godt samarbejde, og så må vi hellere komme til det. Held og lykke med projektet. Og til pressen vil jeg foreslå, at I går over og tager et billede derover og siger, at og nu har borgmesteren så gravet for. Jamen, jeg tager en tur mere også.